lyset. Kom nu. Ej, seriøst, hvor blev det af? Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg lave sådan en video, hvor der jeg snakker om mig selv. Typisk YouTuber. Men jeg valgte at lave et lille twist på den, og det var egentlig bare fordi, at jeg var virkelig uopfindsom, og da jeg så sad og skulle finde på de her facts og sådan noget, så kunne jeg overhovedet ikke finde på noget. Så jeg begyndte sådan at spørge nogle af mine venner, og så tænkte jeg, hey, hvorfor kan de ikke bare lave det for mig? Fordi jeg ikke selv kunne finde på noget. Så ja, nogle af mine venner har været så søde at skrive nogle facts om mig. Søde og søde, fordi de fleste af dem er faktisk virkelig onde, eller viser hvor sær jeg er. Jeg tror faktisk ikke, der er det eneste sødt, men ellers havde det heller ikke været sjovt. Ja, det er bare lige dem, der nåede at svare mig, fordi at, de havde ikke særlig lang tid til det her, så jeg er ret overrasket over, at der var så mange, der alligevel lige nåede at svare mig og komme op med et par facts. Ja, jeg tænker bare, at vi går dem igennem, og så må jeg hellere sådan forklare baghistorien med nogle af dem, fordi hold kæft, de er onde. Vi starter meget simpelt ud. Her der har vi Katrine, som siger, at jeg er meget kredsen, og det er jeg også. Jeg er virkelig vel kredsen, og jeg ved faktisk ikke, om det er noget, som I godt vidste, om jeg måske har nævnt det før. Men ja, jeg er super kredsen. Og så har Victor skrevet, at jeg spiser for at leve, ikke for at spise. og det var noget, jeg sagde til ham sådan forleden, hvor jeg sagde, at det har jeg faktisk sagt til flere, der er flere, der godt ved det, og det er så mærkeligt, det her. Men det er sådan, jeg kan godt kede mig, når jeg spiser, jeg ved ikke, er det mærkeligt? Det er faktisk virkelig mærkeligt, men sådan, altså jeg spiser, men jeg, det er ikke sådan særligt tit, jeg nyder at spise, fordi jeg synes bare, det er røvkedeligt. Og ja, jeg ved ikke, det er så mærkeligt, men ja, yeah. Jeg synes, det er kedeligt at spise mad, men jeg spiser det alligevel, fordi, altså ja. Yeah. Og så kan jeg egentlig også have lang tid, hvor jeg ikke rigtig er sulten, men hvor jeg altså spiser mad alligevel gør, og jeg ved ikke, hvorfor jeg har det sådan, men det har jeg bare. Okay. Elisabeth, hun har så skrevet, at jeg har tendens til at sige sådan hele tiden, og det er så slemt, og jeg havde, da hun så sagde det til mig, og jeg så skulle forklare hende, at det gjorde jeg måske, så blev jeg ved med at sige sådan hele tiden. Og nu vil jeg virkelig tænke på det i den her video, og I kommer sikkert til at kommentere det alle sammen. Det overrasker mig, der er faktisk ikke rigtig nogen, der har kommenteret det endnu. Sådan, jeg har fået én kommentar på det, og det er faktisk virkelig slemt, så ja, jeg skal prøve at lade være med det. Når jeg klipper en video, så klipper jeg mindst sådan 20 sådan ud, fordi sådan snakker jeg åbenbart. Der ser jeg det sådan igen, gør jeg ikke? Katrine, hun har faktisk skrevet en del, og hun har skrevet, nogle gange ved du ikke, hvordan man går. Og det var noget, jeg sagde til hende i dag. Og det er der også en baghistorie på, fordi jeg ved også godt, hvordan man går. Nogle gange kan jeg blive sådan helt mindfucked og tænke, hvordan går jeg egentlig? Sådan når jeg hører musik, så gider man til, at man kan gå sådan og føle den til musikken, og så kan jeg blive forvirret sådan, hvordan skal jeg gå? Hvordan går jeg normalt? Ja, det er super underligt. Du er den største svagdrikker. Ja, yeah. Der er ikke så meget at sige, altså. Jeg gider faktisk ikke engang forsvare mig på det her punkt. Du kan ikke gå uden makeup. Den er lidt trist. Den er også rigtig. Ej, jeg havde faktisk for første gang i sådan 4 år, der havde jeg ikke makeup på i offentligheden sådan for et par måneder siden i bussen. Men jeg så efter det, så tog jeg på igen. Og jeg ved ikke, hvorfor det blev sådan, men sådan er det bare. Jeg gider bare ikke at have makeup på i offentligheden, fordi jeg kan bedst lide at have makeup på, så jeg har bare makeup på. Du kan gå flere dage uden at få fedtet hår. Yes, det er også rigtigt. Men det går an på sådan, hvis jeg har mange dage, hvor jeg hele tiden kører min hånd igennem mit hår, så går det ikke. Men ellers så, ja, mit hår tager faktisk rimelig langsomt at blive fedtet. Okay, og den her er der sikkert mange, der vil hade mig for. Men jeg synes, Jake Paul, han er lækker. Og jeg ved godt, at han sådan, altså det, jeg har ikke engang sat mig ind i det der. Jeg har set sådan, hvad, 5 af hans videoer eller sådan noget. Det er ikke rigtig noget, jeg følger med i. Og jeg synes også sådan, at hvad jeg har hørt, så skulle han vist være et røvhul. Jeg er ikke sådan helt inde i det der. Men altså jeg synes bare, han var lækker. Jeg ved heller ikke med hans personlighed og sådan noget, men ja, hvad kan jeg sige. Så har Kroman så bare skrevet blyer, og det ved I nok alle sammen godt, fordi at, jeg har sagt det i nogle videoer før, hvor der i stedet for, at jeg siger blyer, eller blyver, nej, for det er ikke det, man skal sige. I stedet for, at jeg siger sådan, det blyer fedt, eller hvordan siger man det overhovedet rigtigt? Det blyer fedt, det blyer fedt. Seriøst, jeg ved ikke, hvordan man siger, jeg ved ikke, jeg siger bare blyer sådan. Det bliver fedt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Men ja, det har jeg bare altid sagt. Du elsker rap. Yes. Du hader øl. Ja, det gør jeg rigtig meget. Men det har jeg faktisk også snakket om lidt før. Holder dig for munden, når du griner. Ja, det gør jeg altid. Så hvis jeg ikke holder mig for munden, når jeg griner sammen med dig, så er jeg virkelig tryg ved dig som person. Det ved du. Men ellers så, altså, det er generelt i alle situationer, hvor det er, jeg holder mig for munden, når jeg griner. Og sådan, til at starte med var det egentlig bare fordi sådan, jeg ser bare så grim ud, når jeg griner, føler jeg. Sådan, hvis jeg virkelig har grineflip, så derfor så begyndte jeg bare at holde mig for munden. Og så blev det bare lidt en vane, og nu holder jeg bare mig selv for munden, når jeg griner. Du hader din hund. Altså, og hader er et stærkt ord, men jeg er ikke så vild med den. Du ødelægger æggeblommen, når du laver spejlæg, og du elsker fransk hotdog uden noget i. Ja. Så blev jeg virkelig til en særling igen. Jeg ved ikke, det der med ægget, det er bare fordi, jeg kan... Jeg gør det bare med vilje, sådan, når jeg laver spejlæg, så gør jeg altså sådan, at så kvaser jeg lige den der blomme, så sådan, den flyder ud. Og jeg er seriøst den eneste, der gør det. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg bare. Og så det med fransk hotdog, det er jeg nok den eneste, der gør, fordi det,
Det er mærkeligt, men altså, jeg synes, det smager fint, sådan uden noget i. Okay, så Emma skrevet, at du kan ikke finde ud af at sige asfalt, og det kan jeg godt nu, tror jeg da. I må sige, hvis jeg siger det forkert igen. Men jeg tror, det er fordi, at dengang, der sagde sådan askefalt eller sådan noget. Men det var altså også, da jeg var mindre, men ja. Og så har hun skrevet, at du grønter meget, når du griner. Det tror jeg faktisk, det ved jeg ikke, om jeg gør mere. Det tror jeg faktisk ikke, jeg gør. Det er fordi, at jeg har været, vi har været veninder i meget lang tid. Så ja, det her måske mest nogle gamle vaner. Hvis de ikke allerede ved det, så kæmpe Scarlett fan. Det tror jeg også godt, I ved. Jeg ved ikke, om I ved, hvor meget jeg bare sådan elsker dem. Men så har jeg den der. Da du var lille, tissede du i bukserne, hver gang du fik grineflip. Ja, det gjorde jeg. Og det har jeg også skrevet af en, der hedder Katrine, som jeg har været veninder med lige siden børnehaven. Og sådan hver gang jeg var hjemme ved hende, så blev jeg bare nødt til at låne underbukser af hende, fordi jeg bare pissede bukserne af grin, fordi jeg synes, hun var så fucking sjov at være sammen med. Og ja, hvis der er nogen, skal spørge, så har jeg ikke det problem stadigvæk. Men det var sgu ret slemt dengang. Okay, den her lyder forfærdeligt, men Sofie hun har skrevet, Christine kalder mig altid for en duder. Og sådan, altså hun hedder for eksempel Sofie Slot på min Snapchat, og det har hun gjort sådan 2 år eller et eller andet, og folk kommenterer det altid sådan, kan du ikke lide hende? Og jeg kan godt lide hende, vi er gode veninder. Det er bare blevet lidt en vane, jeg ved ikke, det var sådan, vi kaldte bare altid hinanden for sådan nogle ting, sådan selv i 9. klasse. Også selv dengang det ingen mening gav, hvor det er sådan, at ja, vi havde ikke engang kysset med nogen, vi havde ingenting, men alligevel så kaldte vi bare hinanden for Hose og Slot, så jeg ved ikke, ja. Yeah. Så er det bare sådan blevet lidt en vane. Christine snakker altid grimt til sine veninder. Elsker det her, har hun så skrevet, fordi hun har skrevet alle de onde facts. Og altså, det er også fordi mig og Sofie, sådan, vi var gode veninder i 9. klasse. Vi er stadigvæk gode veninder, men så havde vi så et år efter 9. hvor der vi ikke snakkede sammen. Og så er vi så begyndt at snakke sammen igen, fordi efterskole, gymnasie og sådan noget der. Nogle gange så har man bare en pause. Og i 9. klasse, der var det meget ond humor. Jeg ved ikke hvorfor, men sådan var det også bare på den gruppe, jeg var sammen med. Så ja, snakkede vi bare fucking grimt til hinanden. Og jeg ved ikke sådan, ja, vi snakkede bare grimt til hinanden, men det var sådan for sjov, ikke? Så ja, det gør jeg egentlig stadigvæk. Jeg ved ikke, det er bare sådan den interne ting, vi har, at vi siger de der ting til hinanden. Okay. Så har Felix skrevet, at Christine bliver meget sur, hvis man rører ved hende, især hvis hun er fuld. Og ja, det gør jeg virkelig. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er bare sådan nærmest lige meget, hvem der rører ved mig, så kan jeg bare ikke sådan have det. Jeg ved ikke, hvad det er. Specielt også, jeg tror også, det er det, han måske hensyder til, hvis jeg græder, og der er nogen, der rører ved mig, så bliver jeg fucking sur. Og jeg ved ikke. Det er så ondt, fordi jeg ved godt, at folk de, altså, vil jo ikke gøre det for at irritere mig. Sådan, tværtimod, de gør det jo kun for at være søde, ikke? Ja, det kunne jeg virkelig ikke lige klare. Sådan, det er mest, hvis jeg er fuld, vil jeg sige. Men også sådan lidt generelt, jeg ved ikke. Sådan, det der med, når jeg er ked af det, og der er sådan nogen, der rører mig, det gider jeg virkelig ikke. Fordi det er bare sådan, man vil bare gerne sådan væk, jeg ved ikke. Sådan er det bare. Og nu er det altså ikke, fordi jeg græder hele tiden, men det er sket. Ja, det er egentlig bare generelt synes jeg bare, at jeg folk rører mig, jeg ved ikke, hvad det er. Så har Jeppe skrevet, Christine låner ikke sine bøger ud, hvis de kun har 2 i gruppen. Og ja, det var fordi, at sådan, jeg tænker, at han ikke har glemt det. I historie, der ville han låne sådan 2 bøger fra min gruppe, og så sagde jeg nej, fordi at, ja, vi skulle bruge dem begge 2, fordi ellers så, er det sådan, så var der kun én, der kunne sidde og lave noget i hele gruppen, og det gav ikke rigtig nogen mening. Så ja, Jeppe, jeg er faktisk meget ked af det, hvis det gik derpå. Jeg skulle ikke vide dig min bog. Og så har han skrevet, Christine er en super følsom person. yeah. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal sige til det. På nogle punkter er det nok meget sandt. Og så har han skrevet, at Christine elsker kloven, og det kunne nok ikke være meget mere langt væk fra sandheden, fordi jeg har ikke set kloven sådan. Der tog mine veninder, Anna og Katrine, ikke nok, hvem vi er. De har set det, og jeg hader, når de joker med det, fordi jeg fatter det ikke. Sådan, jeg har ikke set noget af det, og når de sådan tagger mig i de der ting, der er sådan små klip fra kloven og sådan noget, jeg synes overhovedet ikke, det er sjovt, og jeg sådan forstår det slet ikke. Men ja, jeg vil gerne se det, fordi jeg vil gerne give det en chance, fordi jeg tror måske, det er min humor, fordi sådan. Så er der lige en sidste fra Johan, og grund til, at der står det der med, hvis du kan bruge det, det var fordi, om jeg kunne nå det, fordi han svarede lidt sent. Og han har skrevet, at han synes, jeg er ret forvirret. Og det vil jeg egentlig give ham ret i, fordi jeg er meget forvirret omkring sådan mange ting. Jeg tror også, det er fordi, jeg sådan tænker for meget og overtænker og sådan noget, så det er måske derfor, jeg er ret forvirret. Så ja, der var lige endnu et true fact. Okay, lyset er måske lidt mørkt, fordi jeg sådan lige har fået en. Okay, jeg fik den her på Snapchat, men det er Mathilde, som har skrevet sådan, sender altid godmorgen og godnat snaps. Og ja, det gør jeg. Jeg er sådan virkelig tilhænger af streaks og sådan noget. Og det er så latterligt, og jeg har endda sagt i en video, jeg synes, det er fucking latterligt. Jeg er så småt sådan forsøger at stoppe med det, fordi seriøst, det er blevet så kedeligt at få en Snapchat, fordi man ved bare, der står streak. Så hun har skrevet, bor ude, hvor mågerne vender. Og ja, jeg bor sådan virkelig langt ude fra landet. Det er ret slemt. Det er sådan, der ikke går busser i weekenderne og sådan noget. Og sådan. Ja, det
det er vanvittigt. Og er god til at tage initiativ til fest, skrædstræk hygge. Åh, det er jeg glad for. Ja, jeg vil tit feste, så... Tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den. Ja, jeg håber, den var sådan okay interessant. Jeg ved ikke, altså jeg ved ikke, hvor interessant jeg synes, det er. Jeg sad jo egentlig bare sådan og fortalte om mig selv fra min venners synsvinkel. Men ja, jeg tænkte, at så kunne I lære mig lidt bedre at kende på den måde, og sådan alle de sære ting om mig. Hvis I godt kunne tænke jer en toer, så må jeg meget gerne like den her video, eller bare sådan, hvis I vil have noget i sådan samme dur. Men ja, så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!